Jeg bor på mit arbejde, men ikke som du tror. Jeg har et værelse, men kun i hverdagen. Bilen er fortrængt, og jeg flytter jo snart til Canada. Så lad mig vise, hvordan man bor på ordbogen.com. Det her er min dronetræningsplads. Her kan jeg flyve med dronen og flyve udenom søjler og alt muligt. Og øve mig i det, så det er fedt. Jeg har 1, 2, 3, 4, 5 sofaer har jeg. 5 og et hav af stole. Det her er toilettet. Der er 2 af dem. Her er køkkenet. Prøv at se den store kaffemaskine, opvaskemaskine, køleskab, håndvask, vand i hanen, komfur. Det her er mit værelse. Der er lidt reoler, et stort vindue, en vandautomat og så min madras, som jeg kan sove på. Det er det fint. Der er mere plads end Volvoen. Så er det sådan, jeg bor. Det kan man sagtens. Det er også lidt sjovt at bo på arbejde. Og en lille side note. Klokken er 4:30 lige nu. Det er derfor, der ikke er nogen på kontoret. Man bare kan gå rundt og køre på hustrebord.